til jer fra Tønder og Tønder Downtown og Jajsen og Bøllup Borg og Emmerlev Klæv. Og alle sammen, velkommen til Velmødt. Jeg må indrømme, at jeg kan lige så godt indrømme, jeg blev meget, meget glad, da jeg blev inviteret med her til i dag. Okay. Jeg gør det, du giver jeg mig hen. Jeg beder mig aldrig igen. Tønder Nær TV har her med fornøjelsen at præsentere Michael Falk, her med et dejligt klip fra sommeren 2011 på Torvet i Tønder, hvor han blandt andet underholdt de kongelige gæster med sin musik. Men vi skal i denne udsendelse se og høre nærmere om Michael Falks nye bog, som udkom den 10.12.2011. Michael Falk besøgte netop denne dag Tønder By, hvor Michael fik en god snak med gamle og nye venner. Tønder Nær TV fik også en dejlig samtale, og dermed et kig ind i Michael Falks liv i Tønderby. Resten må man læse sig til i hans nye bog. Hvorfor en gammel købmand? Nej, det er længere nede. Det er militært havde det i tidernes morgen. Det var, jeg tror, det hedder kommandanthuset. En stor gammel, dejlig sted. De solgte det jo her i forbindelse med, at de lukkede. Der blev det solgt masser af bolig. Ja, det er meget lidt gode hus, det der. Ja, men det er jo helt vildt fedt. Helt vildt fedt. Store og store haver. Hvor er din kone opvokset henne? Jamen her i Tønder. Ja, hun er født i Bredebro, men så er fra Aarhus, så det er jo lidt af et spørg. Okay. Fra downtown Aarhus eller midtbyen? Tilst. Midtbyen ud fra Tilst, ja. Jeg boede i Lystrup og i Brabrand også. Ja, ja. Ja. Tusind tak. Fedt. Ha' det godt. Ja, det er godt. Ha' det godt. God jul. Ja, i lige måde nu. Er den bytter? Er den bytter? Nej, nej, slet ikke. Slet ikke. Men jeg sviger dig til at skrive noget, han ikke skulle høre jer, hvis du gider. Vil du skrive nogle linjer fra tak til jer? Ja. Hvis du vil starte, hvor til jer, der tog over. Til jer, der kom hjem. Hvad er den her tykke dinosaurus på? Sådan der. Kom ikke. Nej, det er godt. Ja, i lige måde, du tager kæft. Nå, kom ikke. Nå, men så kan du først lige begynde, hvad du kunne tænke. Ja. De fem af dem, de har relation til bogen, og så er der noget omkring festival og så fremtiden. Men også har relationer til. Den vil jeg gerne snakke om. Ja, men altså, det kan du lige... Jamen, laver vi det ikke nu? Din far var self-made businessman, som du skriver om i din bog. Har det haft nogen betydning for din levevej? Ja, det har jeg aldrig egentlig tænkt over, sjovt nok, men selvfølgelig har det det. Fordi det var jo noget med at finde sine muligheder og rykke derhen, hvor mulighederne var, selvfølgelig. Og der skete jo det faktisk for ham og min mor, at de gik ned med deres forretninger her i byen på et tidspunkt. Og der stod de så jo, kan man sige, på bunden. Altså, og der kom hans self-made man virkelig op i ham. Så han var god til at tegne. Så han begyndte at lave annoncer og sådan noget for alle mulige firmaer her i byen og nede over Avntoft og alle forretningerne dernede til lokalaviserne her. Og fik en ny lille virksomhed op at køre der. Så det er jo selvfølgelig et eller andet med, at ikke, det der med ikke at være ansat, det var han jo selvfølgelig i mange år, indtil de fik deres egen forretninger, men det kan meget vel være jo, at det har haft en eller anden påvirkning på mig. Man kan læse i bogen, at din far var formand for Handelsstandsforeningen og var ophavsmand og idémand til noget med en ønskebrønd, som du skriver lidt om. Hvad går det egentlig ud på? Ja, altså jeg tror han var formand for gågadeudvalget. Gågaden var lige ved at blive etableret, da vi flyttede her til byen. Og der tror jeg han gik aktivt ind i det og prøvede at få lidt liv omkring den gågade. Altså han lavede mange med Miss Tønder konkurrencer og sådan noget, som jeg også skriver om i bogen. Og så den her famøse ønskebrønd, som er en lang historie i bogen, hvor han, jeg vil ikke afsløre hele historien, men det er faktisk en ret dramatisk historie, kan man godt sige, som også viser, at jeg var ligesom en ung mand i konflikt med min far på mange måder. Hvor meget jeg end beundrede mange sider af ham.
Så ej, jeg vil ikke røbe mere om den. Den skal næsten læses. De andalusiske bjergløg i bogen, som du også beskriver, den fortryllelse af ting og ord, som din far var god til, hvilke fordele har den evne for dit liv? Her tænker jeg på de arvelige gener og det miljø, som du er færdig i. Jeg tror, hans måde at lave historier ud af alting og ligesom gøre tingene magiske omkring os, som jo også var en del af hans reklametalent, altså ligesom at kalde tingene noget andet, end de egentlig er, det var han jo fantastisk god til. Og altså, det er jo en eller anden sprogligt talent i virkeligheden. Og selvom jeg aldrig nogensinde egentlig tænkte på min far som sprogmand, så er det vel også et eller andet, der har givet mig en eller anden lyst til at lege med sproget. Fordi han var fænomenal til det der. Du skriver også noget om den geografiske flugt. Du har boet 4 steder her i Tønder Kommune. Hvad lå der bag ved det, og har det påvirket din liv? Og lige sådan dit liv fremadrettet med den geografiske flugt? Ja, altså man kan jo se det på den måde, at min barndom, altså før jeg kom til Tønder, der, jeg var født i Køge, så flyttede vi til Glostrup, så flyttede vi til Brabrand ved Aarhus, videre til Lystrup nord for Aarhus, så flyttede vi til Sønderborg, så flyttede vi til Tostrup uden for København, og så flyttede vi til Tønder, og så var jeg fyldt 13 år. Altså så vi kom jo godt omkring, og så nåede vi så at bo 4 forskellige steder i Tønder. Og det med den geografiske flugt, det tror jeg har lidt at gøre med, som mange jo også ved i Tønder by og omegn, at mine forældre havde det her problem med, når alkohol kom ind i billedet, som jeg selv fik, da jeg blev ældre. Og at det ligesom var enormt forstyrrende for dem, også i deres arbejdsliv, fordi det blev sådan lidt for meget nogle gange, kunne man mærke på andre, og jo også for os børn. Og det var sådan en slagside, der var, men altså, det var jo samtidig, som alle også her i byen ved, et ægtepar, der holdt enormt meget af hinanden, og var jo altså på mange andre måder meget, meget, meget ordentlige mennesker, også over for os børn. Du skriver et meget følelsestonet kapitel i din bog, Den sidste aften med din far. Hvordan har du kunnet holde kontakten med din far igennem årene? Jamen altså, da jeg flyttede her fra Tønder, så flyttede jeg til København og begyndte at læse på universitetet. Der boede mine forældre jo hernede og blev boende her jo i en årrække efter. Så der kom jeg jo alt. Altså, vi har jo altid haft kontakt. Der har selvfølgelig været perioder, hvor hans druk blev for hårdt, altså at have med at gøre, hvor jeg i perioder måtte bryde med ham. Men vi fandt jo sammen igen. Og havde jo også den her sidste aften sammen, næst sidste aften, før han døde. Så det var ikke noget med, at vi mistede kontakten med hinanden. Den sidste aften med din far, som du også beskriver lidt omkring, der får du en åbenbaring eller en erkendelse omkring med følelser med hans tilgang og hans accept af dit liv. Du skriver noget om nogle erkendelser, nogle avisudklip. Kan du fortælle kort om det? Ja, det var sådan set efter min mors død, så havde vi jo hele deres ryddet op i deres hjem og fandt jo simpelthen et hav af udklip om alkoholproblemet. Alle mulige mirakelkurer og sådan noget, de havde forsøgt sig med for at få stoppet det problem, de havde. Og dengang var der ikke noget, der hed Minnesota-behandling i Danmark. Det var først lige ved at komme til landet i 80'erne. Der var ikke noget, der hed AA-møder sådan ude i alle mulige byer, som der er nu. Og der er også i en by som Tønder er flere møder, man kunne gå til at ligesom vedligeholde det. Så man stod jo altså ligesom på herrens mark dengang. Havde ikke rigtig de store mål. Man havde Antabus, som jo, ja, det stopper lige problemet på kort vej, men på længere sigt, så gør det bare tingene værre, efter min mening. Så de havde kæmpet en hård kamp for at prøve at få løst deres problem uden held. Men trods alt det, så set i bagspejlet, så mindes du jo stadigvæk dine forældre med glæde og med et lille smil. Hvad har du nået frem til der? Hvad ligger bag ved det erkendelse? Jamen, altså, de var to mennesker, som havde enormt meget humor. Det ved man også i Tønder. De var jo sprudlende mennesker. De var energiske, iderige og altså skide sjove på en eller anden måde. Og skøre. Altså, samtidig på kanten af rappelende skøre. Men altså helt, helt vildt søde mennesker også, ikke? Altså, så det var ligesom kun, kan vi sige, djævlen tog dem, at det kørte af sporet. Så det meste af tiden var de jo glade og rare og søde og skøre mennesker. Tønderfestivalen skriver du også om i bogen.
Kom vi til at se dig som fast gæstemusiker, og hvad synes du om den form og type for festival, som du nu er i Tønder? Jamen, så for mig var det en kæmpe ting at få lov at debutere for 2 år siden med mit band inde i Tønder Hal 1, hvor jeg har spillet mange håndboldkamp. Altså efter alle de år at blive inviteret af Tønder Festival. Jeg ved godt, jeg har spillet meget, meget, meget rocket musik jo ikke i morgen, så jeg har jo ikke været så naturlig i programmet, men jeg ved det ikke. Jeg håber, at nu spiller jeg solo næste sommer, så til sommer her, så det kunne være, at jeg kunne kile mig ind. Det er i hvert fald så folk, som det kan blive, ikke? Så hvem ved? Jeg tør ikke sætte min næsen op efter det, men hvis der bliver ringet igen, så vil jeg være der. Du skriver også i bogen om en gammel genbrugsstationsvej. Og de tanker, der ligger bagved, er jo reelle nok. For hvem med respekt for sig selv, vil ikke gerne efterlade et minde om sig selv. Kunne du forestille dig som en slags musik- eller kulturambassadør, for eksempel for Tønder Kommune? Uha, altså hvis jeg må lige svare på det første først. Altså, gammel genbrugsstationsvej skriver jeg om i bogen, det er rigtigt. Jeg skriver den om, efter jeg har fortalt historien om, da jeg spillede for dronningen og prins Henrik her på torvet om bagved, og fortalt historien om Ønskebrønden, den her historie, jeg ikke helst vil lukke for meget ud af, fordi jeg håber, folk vil læse den i bogen en gang. Men har du egentlig tjekket, om der er noget, der hedder Gammel Genbrugsstationsvej? Nej, men det kunne det jo komme til. Ja, der er ikke nogen, der... jeg har mødt en, der godt kan huske, hvor den ligger. Men problemet er, jeg er ikke helt sikker på, hvor den er der. Det er jo ikke det handler om. Nej, det er nemlig det. Og det andet, altså, Tønder Kommune har bedt mig om at være formand for det her Peter Schmidt-legat, hvor vi hvert år i 5 år nu har uddelt et legat til unge, lovende musikere i Tønder og omegn. Så det tager jeg som sådan en lille ambassadørpost, så jeg synes, jeg har allerede fået rigeligt af Tønder på den konto der. Altså, jeg kan jo bare sige, at jeg har det forhold til Tønder, jeg har, og som er enormt betydningsfuldt for mig. Og det er kun fordi mine børn synes, det er for langt væk for dem, at jeg ikke bor her. Og så har jeg det andet. Altså, jeg vil sgu helst komme, mens jeg stadig er skatteyder, så jeg ikke bare skal nas videre på kommunen. Men det må tiden vise. Klar. Hej. Det er dejligt. Sådan ikke, Ida. Det var dejligt. Godt. Super. Træk ruter, ja. Du kender jo fuglene, når de kommer ned forbi jer der. Ja, det gør vi. Ja. Lige meget, hvornår man tager hovedet ja. Ud af døren. Vi måtte gæske. Gæske over det hele, jeg ved. Det er ikke så meget derfor. Nej, det er det. Det er helt vildt. Da vi var børn. Nej, det var der nemlig ikke. Nej. Nu er det jo altså 10.000, altså det er 100.000, tror jeg, der er derude der. Ja. Ja. Jeg skriver faktisk om bramgæster, der kommer trækkende ind tilbage herfra og forbi mig på Sjælland, hvor jeg bor nu. No. Hvor de kommer ind, altså 10.000 op overhovedet på mig, hvor jeg vidste, de kom ind heroverfra. Men også når man går ud af de her, det er helt det er jo sort indenvendt, men sort hvidt. Ja, ja, det er det. Flot. Ja, meget. Godt. Møgen du. Tak, din far kendte Michael? Ja, han er jo... Min far har været ungdommen her i Tønder, og det har Michael også. Så og Michaels mor og far havde butik her, og min far havde butik her, så det var sådan en naturlig ting, at de kendte hinanden. Hvordan er aftalen kommet i stand med Michael? Jamen, min far brugte altid meget det her til jul, at vi skulle have en forfatter i butikken, at der skulle ske noget, når det var jul. Så det lå selvfølgelig i baghovedet, og da så hans bog den kom på gaden, så tænkte jeg, nu prøver jeg at skrive til ham. Og Michael, han var faktisk med det samme. Så det har faktisk været ganske let at få den her aftale op at stå. Hvordan har din oplevelse med, at Tønder Nær TV har været her? Hvordan er din oplevelse med det? Rigtig fint. Det er alle tider, at der er et samarbejde på den måde, og der bliver bakket op på den måde. Få det ud på landsplan, at der sker noget i Tønder. Jeg synes, det er skønt at høre det udtryk overhovedet. Det har jeg jo ikke hørt det begreb før. Tønder Nær TV, det er en dejlig ting, synes jeg. Jeg er bæret over at blive sat ned her så tidligt i stationens levetid. Så skønt. Det hele det begynder og ender i Tønder. Sådan er det.
styrke nok. Livet er stille igen. Havet er spejlblankt og rent. Går og ved hvorhen. Du holder om mig, kan jeg holde om dig, uden at holde det fast. Kan jeg undvære dig, kan du blive uundværlig, uden at blive min last. Kvinder, hvordan kan det være, jeg føler mig pludselig så stærk. Er det kærlighed, jeg har fået vokset værd. Nu går vi hele vejen, går ud under himlen. Nu rider vi stormen af. At vi to kunne gå, jeg talte så meget imod. At vi var dyrebar plan, og der vist kun få, der forstod. Kvinder, hvordan kan det være, jeg føler mig pludselig så stærk. Kvinder, er det kærlighed, der har fået vokset værd. Nu går vi hele vejen, ser vi os ikke tilbage. Vi går ud af skyggen i tillid til lykken. Nu rider vi stormen af. Stormen af. Nu rider vi stormen af.